Ja. Wovor? Did you have the dead pin? Yes, I have the printer. Oh yes, I see it. That's funny. Jeg må sige, jeg kan godt lide, at jeg bare kan smide nogle trusser over det hele, og du synes ikke, jeg er ulækker. Nej, hvorfor skal det? Jeg sagde, at den trusser ligger ud over det hele hele tiden. Hvorfor? Det er fordi, jeg nærmere ikke don't wear det. Ja, okay. Ja, det har du så meget god forklaring på. Du ved også godt, du må være funny. Det er jo pitch. Hvorfor jeg ikke har min puder? Det er pisse sjovt. Din puder? Hvad er det for en puder? Jeg har bare sådan en puder, du ved, når jeg ikke bruger foundation. Er det ikke Too Faced? Nej, det er ikke mig. Ej, hov. Ej, Bunny. What are you doing? Bunny. Jeg kender godt det der problem der. Det skal... Hvad gør jeg? Smid det ned igen. Jeg tror, de sikkert også vil tage stoffer af det. Det kan være, der er en, der prøver på at tage en bane, og da de kommer og skal gøre rent, så tror jeg, der får det rigtig dårligt. Ja. Coke table. Altså, jeg er 100% sikker på, at der er blevet taget coke på det der table der før. Ja, sikkert nok. Der er sikkert også blevet knaldet på det. Altså, der er altid blevet knaldet alle steder possible. Sikkert nok. Yes. And in the jacuzzi. And in the jacuzzi. The struggle is real. The struggle is real. Look at this real. Det kan også prøve ud af alt det nu. Ah, hvor fanden for mig. Altså, prøv at rolig med det der puder, der er nu. Ja. Jeg skal have det børste, fordi du får det. Nu tager vi flere børste, der er puder til. Hvis nu der puder står ved siden af, så kan det være, at de kan se, at det ikke er coke. Ja. Can I borrow your mirror for sure? Yes. Oh. Så der er nogen, der har fræst den her papirering. Hvad skal du se det på det? Jeg kan godt se, der er en lille værke. Win any casino. Hvad? Win at any casino stoler lige der. Yay! Det er det, vi gør. Hvis de kan nu være sammen. Ja. Jeg ved ikke, om det er mors dag i Danmark. Jeg tror, det er det. Jeg ved, jeg kan se. I have no clue. Jeg er ked af, at du kommer til at rende rundt med en i dag, som jeg møder en rundt. Ej, det gør jeg sgu da ikke. Er du færdig med det kolde ting, eller med det... Yes. It's amazing.
But trash is good? Trash is good. Well, it is easier, so. So is your mask on over there? Still everything good? That's an awful thought, didn't it? Yeah, the fuck is good. No makeup again. Nej, men det er godt, for jeg kan mærke, at min højre er drømme. Hvad er det nu? Det er godt. Det var også derfor dengang, da jeg, inden jeg tog til LA, at jeg ikke havde makeup på i en hel måned. Ja. Men det var ikke det, ja. Jeg glemte det. Altså, når, jeg ved ikke lige, hvad der er, der sker på mit hår, eller om det bare er fordi, at jeg gør det shampoo. Hvad? I love this bathroom. Yes. It's a good bathroom. Yes. Baby girl! Bailando! Hvad er det for nogle sko? Tag is nede. I solen? Ja. Hvad er det? Kant. What was it? Det havde bare lige en kant. Did I have a kant? Wow, it's not good with a kant. Ja, det var jeg dårlig. Knudslut. Knudslut. Nu skal vi til Efter til højre er det Audi Street. Eller nej, gå i aften. Ja, yes, der er nok også meget bedre. Eller hvad hedder det nu? Ja, yeah, you know what I mean. Ja, yeah. Så vi gør det. Ja. Yeah. Er du det GPS? Yes. Det er virkelig også bare varmt. Mm. Jeg har godt lide, at vi har sagt det til dem. Det føles ikke så varmt. Nej, det var i skyggen. Og nu er driving with the tail down. We are so much driving with the tail down. That's our home. Mm. Where are we going? We have Hvis du kunne dreje den der vej, så. Den der vej. Så er det bare livet. Om 2,2 meter drej til venstre. Las Vegas Boulevard South. It is so crazy. Det er så varmt, at man har lyst til at jump into the fucking water. Yes. Jeg elsker det der old music. Jeg elsker det der old music. Er det hyggeligt? Not that late and we are already getting drinks. Because it's fucking hot. Oh, it's like crazy. Well, drinks during the day is yes. Okay. It's amazing. Totally the rain, faktisk. Drinks during the day is okay. I'm a poet. Yes.
But it is so amazing. I don't know why there's planes and what do you call that, goggles? Isn't that goggles? What do you call that? Goggles. I don't even know. Binoculars. And we had a place where I think it's is it a football or American football? I think so. It's not really because that we really, you know, fit in, but the drinks are good. Gotta drink number two and food. Jeg tænker sådan lidt, at jeg tager den der var det nachos og guacamole? Ja, ja, vil du have noget chicken eller pork eller shrimp? No. No? Is it good? It is. Yeah, yeah. Look how fucking awesome this place is. But not the Trump Tower. You're not gonna notice that. It's good. It is. Yes. You wanna add some pickles? No, just plain. Absolutely, no problem. Thank you. Nachos. Ah. Mm. So delicious. Oh, yeah. Good. Good. Yes. All right. Yes. Perfect. Awesome. Enjoy, okay? Thank you. Oh, my God, Bonnie. Alright. This was the best idea ever. It was. Biggest mukbang. Did you answer it? Is it good? Mm-hmm. Er det fordi, du gerne vil have en? Nej, jeg så det bare, at jeg synes, det var meget billigt. Okay, så er jeg klar. Nå! Jeg tror jo, at jeg skulle have brug for en Bloody Mary. What's happening? Okay, it's doing it again. Look at this shit! Funny! Is this real life?
fucking heart, I'm dying. Oh my god. See. Look at that bunny. Oh my god.